Ja, lige sådan. Jeg går ud fra, at du har kørt bag ved Jakob Fuglsang. Hvordan var det? Jamen altså, han gør ikke hans bedste enkeltstart, men samtidig kan jeg se, at formen er rigtig god. Formen er rigtig god for Jakob. Jeg kan se, at han har power, og jeg kan se, at hans måde at pace hele enkeltstarten på er, som det skal være. Så det er det, som der skal være takeaway fra i dag, og det ser godt ud for den her tur. I hvor høj grad havde I talt om ikke at tage mange chancer, når vejene var gået? Hans største mål er at vinde en etape i det her, og vi skal være smart her i den første del af turen, og på den måde sørge for at undgå nogle af de der farlige styr, der kommer i de første uger. Samtidig så skal vi være der, når det er godt for os, men vi skal have i baghovedet, at det største mål er at vinde en etape for jer. Alle de udøver, jeg har talt med de danske udøver, hvad man har fortalt om, hvor kæmpe oplevelse det var at køre her i København for alle de mennesker. Hvordan var det for dig at sidde i bilen som dansk sportsdirektør? Der må også være nogen, der har lagt mærke til dig. Ja, altså jeg er i hvert fald bare stolt over at se de her folkemængder, og når man hører rytter som Froome og Woods, og selvfølgelig også Jakob, som har prøvet alt som cykelrytter, hvordan at var der en enkelt for Tivoli også i dag, hvordan det er, hvor emotionelt det er for dem at føle de her vilde jubler fra danskerne. Det er man stolt, ikke? Og jeg har på fornemmelsen, at jeg håber, at vi får godt vejr i morgen, fordi jeg tror også, det bliver vildt i morgen. Tak skal du have, Lisa.